Jeg står i vores nye butik her i Viby, hvor at vi åbner lige om lidt. Vi skal ned og tage temperaturen på Power nede i byen, og tilbage igen og møde en journalist, hvor at vi skal ind og smugkigge lidt her i Power. Så det er en travl dag. Aarhus kom egentlig hurtigt i fokus, og det var fordi vi på vores egen Facebook havde spurgt kunderne, hvor de ønskede deres næste Power varehus. Aarhus skilte sig jo naturligvis ud, da det er Danmarks næststørste by. Så aarhusianerne kan simpelthen se frem til, at priserne falder, for det er faktuelt det, der sker. Jeg har set det på TV i en reklame. Ja. Kan det passe? Ja. Så nu kommer alle priserne til at falde. Hvad synes du om det? Det lyder lækkert. Er det ikke fedt? Det lyder ja. Vi er i gang med at skåbe ude i Viby. Ja. Hvad tænker I om det? Jeg synes, det er nice. Altså, jeg har familie i Odense, og det har været lækkert at have Power der. Jeg synes, det er manglet her i nærheden af byen. Fedt. Det er ret indlægget med noget konkurrence til Elbygand, sådan at prisen skal presse ned til det rigtige niveau. Du er fra Jylland. Jeg er meget glad for den beliggenhed. Og så er vi parkeringspladser lige ude foran, og vi har en vareudlevering, der er nem og bekvemmelig for kunderne. Og det er jo sådan noget, vi også kigger på. Det skal være nemt at købe varer i Power. Vi skal have i Syd, vi skal have i Tilst, og så skal vi have i Skyby. Når du skal prøve på hovedtelefoner, så kan du tage dem på her. Og så kan du se, at du kan trække stikket ud her, og det kan du sætte ned i din egen mobiltelefon og høre din egen musik. Og så kan du øvrigt også lige bukke dig ned her, og så kan du se, hvor godt du ser ud med dem på. Hver kunde, der kommer ind op på sølvfadet og trækker dem rundt i butikken, sørg for, at de får det godt. Jeg skal jo skynde mig at sige, at åbningen, det bliver på. Er I klar? Ja!